Kommer nye borgerlige til at skære i folkepensionen? Ja eller nej? Det vil ikke så stille ind til. Skal sygehusene spare, hvis det står til jer? Ja eller nej? Sygehusene skal bruge færre midler på djøffer, på kontroller af hinanden og flere penge på sygeplejersker, læger og sygebehandling. Så alt i alt, er det så færre penge til sygehusene, står til jer? Alt i alt skal... vi har sådan set ikke lagt et budget for vores sundhedsvæsen. Offentlig transport, bliver det dårligere eller bedre med jer? Jamen, det bliver så godt, som der er brugere til. Hvis Men ikke med der... færre midler, færre støttekroner? Skattepenge? Jamen, det har vi heller ikke taget stilling til.